Hej, det er Lone fra Grå Kunst. Jeg vil gerne i samarbejde med Stof & Sy præsentere jer for Premiere Plus 2 Software Newsletter fra maj måned 2018. Nyhedsbrevet i denne måned handler om motivsting. Motivsting kan være to steder. De kan være i kanten af et broderi som linesting, eller de kan være inde i selve broderiet som fill stitches. Og vi finder de her motivsting rigtig mange steder i vores program, både i Create, i Sketch, i Embroidery, Embroidery Extra. De ligger rigtig, rigtig mange steder. Og jeg vil gerne starte med at vise jer et par steder, hvor man kan finde dem. Og i første omgang er jeg inde i Create-delen. Hvis jeg går herhen på Draw-fanen, har jeg mulighed for at lave min egne sting. Jeg kan helt tegne mit eget sting, og jeg kan faktisk importere mine maskinsting, eller de sting, der ligger i vores maskiner, eller dem, der ligger opført herinde i programmet, fra vores maskiner hedder det. Dem kan jeg importere, og så kan jeg modificere dem, og så kan jeg sende dem tilbage til maskinerne, enten som broderi eller som nye maskinsting, som kan importeres i nogle maskintyper. Der hvor vi nok mest møder de her forskellige motivsting er, når vi enten designer eller laver om i et allerede designet broderi og bruger nogle sting, som er inde i vores program. Det er ikke så tit, vi laver vores egne sting herover. Hvis jeg går ind på Quick Create, så har jeg mulighed for at lave, og det her kan man gøre med hvilken som helst anden figur eller et hvilket som helst andet broderi. Nu laver jeg det med en shape, fordi det er en hurtig måde at illustrere det på. Jeg går ind, og så vælger jeg en shape herinde. Det kunne være den her. Og så klikker jeg på shape, og så trækker jeg den lige lidt større. Så kan vi se, hvad der sker. Hvis jeg går ind og højreklikker nu, og højreklikker en gang til, så får jeg mulighed for her at gå ned og hente, vælge motivsting som fill pattern. De var der. Og hvis jeg bare siger apply nu, så får jeg de stjerner, som er default, altså det, der ligger inde i programmet som startmønstret. Og sådan her ser arbejdsområdet cirka ud, ligegyldigt hvor vi ender at arbejde med motivsting, det er, at vi har mulighed for at vælge, om det skal være My Motifs, det var dem, vi selv kunne lave, om det skal være universale, fra universal-kategorien, om det skal være Husqvarna-sting, eller det skal være Faf-sting. Og hvis jeg nu bare lige bliver her, så kan I se hernede, jeg har også mulighed for at vælge kategorier inden for de her forskellige grupper. Der har jeg mulighed for at vælge kategorier, og jeg har mulighed for at vælge mønster-pattern, altså hvad for et mønster inden for de forskellige kategorier. Så der er utrolig mange forskellige mønstre og motiver at vælge imellem herinde. Derudover har jeg mulighed for at ændre på højden og bredden. Jeg har mulighed for at gøre det proportionalt eller ikke proportionalt. Jeg har mulighed for at gøre dem spejlvende og gøre dem modsat. Vende dem om igen. Hvis jeg kunne gå op og vælge Husqvarna og børnemotiver og bolcher. Så siger jeg apply, så ser det sådan der ud. Herinde har jeg så også mulighed for at flytte dem. Det har jeg nogle steder, har jeg mulighed for at flytte på motiverne, sådan så de ikke står lige oven for hinanden. Det er en helt anden video, den tror jeg også nok, jeg har lavet på et tidligere tidspunkt. Noget med at flytte motivstingene, men bare for at vise, at her har man mulighed for at flytte offset, så de ikke sidder lige oven for hinanden, og man kan også flytte dem fra side til side. Så der er endnu flere muligheder for at ændre på fyldstingene i motiverne. Så har jeg også mulighed for at vælge en motiv line, altså omkredsen. Og der kan I se, det bliver stadigvæk stjernen,
der bliver startmotivet. Men der har jeg også mulighed for at vælge en anden stjerne, i stedet for den der satin-line, jeg havde herinde. Jeg kan vælge en farf den her gang, og så kan jeg vælge en satin-element, og apply, så ser det sådan der ud. Så der er ufattelig mange muligheder for at lege med motivstingene. Hvis jeg går ind i embroidery, så har vi også, jeg skal lige have lavet den der ramme lidt mindre, fordi ellers så bliver det der vist meget stort, det vi skal i gang med. Der har vi også nogle muligheder for at lave nogle forskellige ting. Hvis jeg nu for eksempel tager et rigtig flot monogram bogstav, så skriver jeg her L. Den kan vi godt sætte op til fuld størrelse. Og apply. Så har vi et fint L der. Hvis jeg så går ind under frame, så har jeg mulighed for på nogle af de her frames at gå ind og ændre. Hvis jeg for eksempel går ned og... Jeg ved faktisk ikke, om man kan gøre det på dem alle sammen, men lad os lige prøve at se her. Der kunne jeg kun sætte en satin-linje på. Der er nogle af de her frames, jeg kan gå ind og ændre. Den der kan jeg gå ind og ændre på. Der kan jeg gå ind og sige motivline. Hvis jeg går ind og vælger den her, jeg skal lige afgruppere, fordi ellers kan jeg ikke gå ind og ændre på det. Sådan, og apply. Og så kan jeg højreklikke. Så har jeg mulighed for at ændre på min motivlinje. Det kunne være, at jeg vil have en anden candle wicking på, så skal jeg OK. Så bliver de tættere. Tag lige en gang til. Og så jeg vil gerne have nogle husqvarna-sting. Jeg vil gerne have nogle dekorative sting. Og så ser vi lige her, hvad jeg kunne få af dem. Den der. Og så siger jeg OK til det. Så kom den pludselig til at se sådan der ud. Så det var en anden måde at vælge motivsting på. Jeg siger lige Ctrl-Z til... jeg sletter lige den der. Delete, og så går jeg hen på borders. Herinde i motivsting har jeg, eller herinde i border har jeg også mulighed for at vælge motivsting. Jeg kan gå ind i options, og så kan jeg vælge en anden. Leaves and flowers, så sætter jeg sådan en fin en på, og så siger jeg OK. Og så trykker jeg apply, og så får jeg sådan en fin bord på. Jeg har også andre muligheder. Jeg prøver lige at slette den her. Og så går jeg ind i wizarden herhen, og så vælger jeg Express Design Wizard. Og der skal jeg vælge border. Og så har jeg mulighed for at load et border, et billede. Og nu har jeg lige været inde og forberedt lidt, så jeg har fundet et billede, som er nemt at vise. Så siger jeg OK på billedet, og jeg siger næste, og næste. Næste. Og her har jeg igen mulighed for, de her tre stjerner, har jeg igen mulighed for at lægge motivsting på. Og vi får stjernerne, som vi kender. Og her kan jeg gå ind og ændre. Lad os se, hvis jeg gerne vil have bean stitches. Se, den der måske. Så ser den pludselig sådan der ud. Og hvis det ikke lige var sådan, jeg gerne ville have den til at se ud, så kan det være, at jeg vil vælge den der. Så vend de ud af i stedet for. Så der er virkelig mange muligheder for at lege med de her motivsting. Jeg er ikke nået til enden med at lege med dem endnu. Og jeg har leget rigtig meget med dem. Så kast jer ud i det. Prøv jer frem og se alle de her forskellige alle de steder, hvor I kan finde et eller andet, hvor der står motivline.
eller motiv fill, så prøv at kigge på options og se, hvad det er, I kan få ud af det. I kan jo altid trykke Ctrl Z eller tilbage, hvis der er sådan, I ikke kan lide det, I er nået frem til. Rigtig god fornøjelse, og jeg glæder mig til at introducere jer for det næste nyhedsbrev om ikke så lang tid.